I skulle ikke komme her for at blive generet eller forulemret. Det er sgu lige groft nok. Det havde jeg ikke ventet af dig, Emma. Ud! Jamen, jeg vil da gerne betale. Maja! Ud! Hvad fanden bilder hun så ind sådan pludselig? Ja, galopperende kuldekatar. Ja, jeg skal sgu ikke nyde mere, om der er gudskelov andre steder. Jamen, hvor? Vi skulle jo nødt være for langt væk fra dyrene. Og der kan jeg se, hvad jeg sagde. Det er sgu mindst lige så godt som over i hullet. Ja, så kan man holde øje med dyrene. Ja, bare der holder den dør lukket. Ja, det trækker af helvede til. Ja, så stinker det. De stinker ikke. De lugter. Dyr skal lugte. Nå, det er godt, Maja. Friske forsyninger. Kan du ikke lukke døren? Det trækker. Nå, der er nogen, der ikke kan tåle frisk luft. Tænk på en anden en, som må gå udendørs hele dagen og arbejde. Ha! Og feje det, der ikke har arbejdet. Ikke det. Der er vel også andet at bestille. Jeg kan nok vide, hvad I ville gøre, hvis I ikke havde mig til at gå og holde orden og sådan. Holde hvad? Orden og sådan... Maja, det vil føre for vidt at komme ind på det meget ømskinnede emne. For din egen skyld, klap i, og se så luk de bajer op. Ja, tak, men så vil jeg altså gerne se nogle skillinger. Sig mig, begynder du nu også? Med dem, jeg hentede før, bliver det 20 kroner og 76. Det er 5 kroner og 19 til hver, og købmanden vil ikke give kredit. Nej, sgu da ikke til dig. Nej, jeg prøvede også at sige, at det var til dig, men så bliver den altså helt forkert i ansigtet. Ja tak, så er det godt. Hvor meget var det, du sagde? 5 kroner og 19 øre. Og Egon, du kunne vel ikke lige... Jo, det er sgu lige godt basketider. Det ender med, at vi kommer til at brygge vores øl selv. Du siger sgu noget. Hvad for noget? Selvfølgelig, mand. Jeg havde engang en kammerat, han bryggede selv. Det smagte skide godt. Han er læser til det. Lån bøgerne på biblioteket. Ølbrygning er både fornøjeligt og nemt. At man også kan spare penge på husholdningsbuketten er en anden sag. Hvad mener I? Det lyder sgu godt, det her. En øl af almindelig pilsnertype kan brygges for 40 til 50 øre flasken. Ja, hvor pokkers. Hold da helt kæft. Det vil jo sige, at vi sparer, lad os se, vi drikker hver for sig, skal vi sige, rundt regnet 10 pilsner om dagen. Det bliver, lad os se, at vi sparer 1,25 per flaske. Så bliver det... 12,5 om dagen. Det er 400 om måneden. Vi sparer 400 kroner om måneden. Ja, der er 31 dage på en måned. Sparer vi endnu mere. Det er næsten 5.000 om året. Hold da op. Det vil sige, at hvis vi i stedet for drikker 15 bajer om dagen, så sparer vi... Over 7.000. Man har simpelthen ikke lov til at lade være. Venner, det ordner jeg ikke. Det er lige mig, det her. Jeg har jo i al beskedenhed en smule erfaring i de dele. Det må du så sørge, du får øllet. Så klarer ikke, når jeg brændevinen. Brændevinen? Nej, nu bliver I sørme for skrabe. Det må man slet ikke. Nå, skidt hvad med det. Spørgsmålet er bare, kan man? Ja, selvfølgelig kan man. Vi kan. Og jeg tør slet ikke tænke på alle de mange penge, vi sparer. Jeg har også været på biblioteket. Det er skide nemt, du. Nu skal I bare høre. Alkohol er kemisk set et kulbrinte, hvor et eller flere af brintatomerne er erstattet af hydrosylgrupper, OH-grupper. Monovalente alkoholer har en OH-gruppe. Det er sgu da ikke noget med brændvin at køre. Det er kemi, forstår du. Det er meget interessant. Lad os nu se. I daglig tale, det må være også, betegnes alkohol, etylalkohol, C2H5OH. Skal det være dagligt tale? Hold kæft, Maja, det kommer nu. En vandklar, aromatisk, skarpt smagende væske. Ja, nu nærmer vi os. Alkohol optages gennem mave- og tarmvæggene og vandrer ud i kroppen, især til nerve- og hjernecellerne. Ja, den er god nok. Nu kender jeg det. Det er godt, Egon. Og det hele står i bogen. Det er bare at gøre det. Venner, jeg kan se, at vi går en stor fremtid i møde. Lad os bare komme i gang. Skål!